har du det med at gå på Georgias rideskole? Det er dejligt. Jeg lærer i hvert fald mere, end jeg gør på den anden. Ja, men hvad er det, der er dejligt ved rideskolen? Det er, at vi laver så meget sjovt. Og så f.eks. at vi rider uden sadel næsten hver gang til kursen. Ja, det er det sjove ved det. Ja. Men mens du ordner, kan du jo godt lige at sige finde. Ja, så kan jeg lige have en dårlig. Ja, og hvis du er færdig med den, så kan du ordne to andre. Så tager vi jo bare her den alle sammen. Og ved og hopper. Her den vildt alle. Hvad er sjovt ved at gå på rideskolen her? Eller hvad er godt ved den? Godt ved den, det er nok, at man får at skabe et venskab i rideskolen. Og hvad synes du er det allersjoveste ved rideskolen? Alle de ting, man kan lave. Ridelejre, stævner, ride. Ja, er det ikke bare at kun at ride én gang om ugen? Jeg synes, det er lidt for lidt. Fordi at så er der bare alt muligt andet også at kunne stævne og ja, alt muligt hygge, og så bare kunne komme ud og hjælpe en gang imellem.